Kom, Storm. Dance, nigga, dance! Hvad sker der for dig nu? Nej! Der er 10 sekunder. Fuck, du lægger meget, Lukas. Der var en pag. Der er lang side nu. Så dem, der har god tophastighed, det er ikke mig. De må gerne... Det er der ikke. Jeg holder mig også bagved. Det er der ikke mig. Jeg er 200 på 3. Og så følger nej. Det der er Chris. Hvad mener du? Det er Emmets. Jeg satte jeg også op flyvende døren bagved. Men det der, det var altså en fed safety car, synes jeg. Det var det. Tak. Fuck, oh fuck! Åh shit! Det var så clean. Seriøst. Hello there. I did it! Åh shit, man. Jeg fløj der, man. Vist på storskærmen til plænen. Og I ved, at vi kommer til at gøre det alligevel, anyways. Ja, true. Miguel. Hey! Coming through. Coming through. Oh my fucking god. Det er mig, der snakker lige nu. Det er Chris. Oh, sorry. Kom der, der. Coming through. Fuck, man. Åh, jeg er sådan lige racing. Du er ikke fødselsdag i dag. Fuck! Mange tak, ja. I går en million, bitch. Det kan gå ud af. Du skal ikke ud yderst til vognbanen, og så kan du ud af, selvfølgelig. Det er ikke move, I know. Det er Porsche Penny. Nej! Hed i Porsche. Lukas. Ramte ikke mange ting, der... Ja, jeg ramte 3. Hello there. Andreas! Hvad fuck? Småmor. Øver altså lige matematikken frem. Jeg tror, det er jo mere Standede sig selv. Det. Jeg vil sige, det lød fedt. Det lød Fucking gode clips nu. Det er midterfeltet, Andreas. Det er altid der, det spændende, det sker. Og det er det bare. Du ved det fra Formel 1. Kevin Magnussen og dernede efter. Det er der, det sjove ting sker. Det er det sjove ting, det sker. Lille wonder, bro. That's crazy. Damn. Hvad så, Markus? Fik du mig til at dø? Jeg ser sindssygt! Sindssygt! Okay, hvis du ikke snart passer på, så kommer Mette mor ned og tysser på dig. Hun er i Tyskland. Download one af dem. It's fucking one ass. Monster! Fuck, Porsche, den var sådan, yeah, you can forget about it. Nej, hvorfor er den så hurtig? Okay, fortsæt. Time for revenge. Time for revenge. Pay the enough. Ses lidt. Jeg står rundt i den fansen. No more going into the trees for me. Chris ran into the tree again. Jeg kørte ikke Anders. Ej, det er så checkpoint. Oh my god. Jeg kan se de 11, der kommer tættere og tættere på. Kom nu! Kør for helvede! Jeg har bare ingen erfaring. Hvor er du her?
med det, der flyver frem og tilbage. Livet er så... Hey, du havde så meget gjort det her. Jeg var foran dig, og så lige så du får bare... Jeg kan også sådan, hvad skete der lige der? Ja. Det er... Cheat codes. Og der var Chris lige på siden af mig, og det har han ikke været. Der er en myg herinde. Der er noget inside ghost, det er mosquito. Shit. No way! Start 25. Start 25, Andreas. 25, Andreas. Jeg lavede bare lige et Andreas move. Okay, gik i jeres, så faktisk også hurtigt i svingen. Hun fik så ikke, du ser med sådan en mand, der viskesynger ind i mikrofonen, Stine. Og får I ikke også sådan nogle? Får I? Jeg er foran, så det er alt lige meget. The best English shit ever heard. Ej, ikke igen nu. Hey! Video and subscribe to Slimmy Trailers.